Jeg har en tilståelse. Jeg er ikke ren. Jeg har i hele perioden, hvor jeg har kørt for Citybud og Team MTB-tur, og senest for Rold Skov MTB, der har jeg snydt. Jeg har i perioden brugt sukkerholdig energidrik. Jeg har kørt træningsture i medvind, kørt med for højt dæktryk. Jeg har endda ved flere lejligheder om vinteren haft salt i min drikkedunk, for at vandet ikke skulle fryse til is. Alt sammen, det er gjort for at kunne ligge absolut i toppen af bunden, lige under eliten, ved siden af motionisterne, og på højde med spidsen af mellemklassen, hvor det jo altid er rigtig sjovt at være med. Jeg vil gerne sige undskyld til mine holdkammerater, til min coach, til mine sponsorer. Alle detaljerne omkring mit snyderi, det kan I læse i min bog, som er i samarbejde med Rolf, udgiver lige op til julegavesalget af bøger. Tak.